Jeg hedder Søren Nielsen. Jeg arbejder i Roskilde Lufthavn, hvad jeg har gjort det sidste års tid. Mit job er tilknyttet tankanlægget, hvor jeg står for de daglige kontroller, klargøring af biler og efterfølgende følge op på alle de regelsæt, der er forbundet med at arbejde med brændstof. Og det går alt lige fra de daglige kontroller og helt frem til 10-årige kontroller. Jeg arbejder mange år i Kastrup i fuelselskab, og hvor vi på et tidspunkt fik muligheden for at komme ud og få en erhvervsuddannelse med speciale i fuel. I den forbindelse var vi i Roskilde Lufthavn. Der var jeg solgt. Der gik jeg mit stillesind og sagde, her vil jeg gerne ned og arbejde. For det var bare fantastisk, synes jeg. Naturen og fuglekvideren og følte mig bare dus med tingene hernede. At arbejde i Roskilde Lufthavn kontra Kastrup Lufthavn er jo en kæmpe stor forskel. Vi arbejder 36 mennesker, alt inklusiv hernede. Det gør jo naturligvis, at man vil komme til at lære hinanden på godt og ondt, på kryds og tværs. Der er kæmpe stor alsidighed på arbejdsopgaven hernede. Du har mange kasketter på. Jeg er med lige fra vinterberedskabet til græsslåning, til brandberedskab hernede, hvilket gør jobbet meget, meget spændende, og man skal være på hele tiden. Det sjove og pudsige at arbejde i lufthavn, som selvfølgelig koncentrerer sig om flytrafik, er, at du samtidig kan stå og høre fuglene kvidre, og det synes jeg er en super sjov kontrast til det. Kundeservice i Roskilde Lufthavn er en meget, meget vigtig ting, og som jeg sætter stor pris på, fordi netop, at du kan være i øjenhøjde med dine kunder, stå og snakke med pilot og kaptajn og ønske en god tur. Og har de deres specielle ønsker, så får de også dem opfyldt. Det er det, vi lever af. Det giver mig en stor arbejdsglæde og tilfredsstillelse, når jeg får lov arbejdsopgave, jeg kan få lov til at fuldføre og køre den til dørs. Og det var en stor succes at sige, yes, det gjorde jeg så bare.